Vi er på vores første længere tur i en kombicamp. Nærmere bestemt en kombicamp Valley. Vi er taget til Lolland Falster og slået vores kombicamp op på Western Camp ved Rødby. På vejen til campingpladsen blev vi overrasket over kombicampens fine køreegenskaber. Den vejer ikke mere, end at de fleste biler må trække den. Den har meget lav vindmodstand, og man mærker den slet ikke under kørslen. Den lave vægt og den lave vindmodstand gjorde også, at vi stort set ikke brugte mere brændstof på turen, end ved kørsel uden anhænger. En kombicamp er meget let at slå op, og skal man ikke have fortelt på, behøver man ikke engang at bruge pløkker. Det tager kun én enkelt person få minutter at slå en kombicamp op, og man kan derfor hurtigt have sin feriebolig klar. Men da vores kombicamp Valley skal danne rammen om både vores ferie og vores oplevelser gennem en uge på samme sted, valgte vi at sætte forteltet op. Og noget af det første, der slog os, var de mange gennemtænkte detaljer i det store fortelt. En rigtig god ting med kombicampen er det her meget store fortelt. Der er oceaner af plads i det her fortelt, for at sige det mildt. Vi har en mellemstørrelse bord her, og vi har 2 stole stående. Vi kunne sagtens have et meget større bord og have 4 stole eller 6 stole stående. Det vil ikke være noget problem overhovedet. Her er rigtig god plads. Her i forteltet er det også, at køkkenet er placeret, og der er ikke noget problem med at stå og lave mad over i køkkenet, og så sidde her og hygge ved bordet samtidig. Det er der rigelig plads til. Kigger man rundt, så ser man, at der er masser af vinduer og masser af lys, så man føler sig tæt på naturen, selvom man faktisk er indenfor. Uanset hvor man kigger hen, så kan man kigge ud på naturen. Der er rigtig god plads til, at man kan bevæge sig rundt, uanset hvor mange man er, og uanset om der bliver arbejdet i køkkenet, eller hvad der sker herude. Samtidig så er der også god plads til, at vi kan få Sissel rundt i hendes kørestol, og det er jo meget vigtigt for os. En anden ting, som man også skal lægge mærke til, det er, at ståhøjden herhenne, den er rigtig god. Der er ikke nogen problemer, selvom du er 2,10 meter høj her. Nu er der jo ikke gardiner som sådan i forteltet her, men foran alle vinduerne, så er der de her klapper, som lukker vinduerne fuldstændig til, så man kan både lukke sollys ude, men også indsigt ude. Det vil sige, når man lukker alt til, så kan man overhovedet ikke se ind i forteltet. En kombicamp er jo meget mere end bare et fortelt. Faktisk så er det jo en lille lejlighed, der kan pakkes sammen og fylder ingenting. Når man så pakker den ud, så får man selvfølgelig forteltet, men man får også det rum herinde, som faktisk er selve traileren. Og herinde har vi 2 rummelige sovekabiner. Det jeg synes er virkelig lækkert, det er, at man kan lukke til, som jeg gør nu. Så har man altså lukket soveafdelingen af, og så har man bare stuen, hvis man kan kalde det, herude. Hvis man vælger ikke at slå forteltet op, så fungerer traileren her, altså selve sovekabinedelen, 100% som om, hvis man havde forteltet på. Siderne her er lavet af samme materiale som forteltet. Der er udluftning, der er vinduer. Bare se her. Fin udluftning her. Fine vinduer ved siden af, og igen klapper foran alle vinduerne, så man kan få lukket 100% til. Sovekabinen her fås med forskellige sengeløsninger. Den vi har her, det er med 2 sovekabiner, for vi er en børnefamilie, så det er vi ligesom nødt til at have. Men du kan også få den, så alt det herinde er en stor sovekabine. Samtidig så er den her kombicamp meget velegnet til store familier, fordi du kan få en ekstra kabine at sætte på ydersiden her, og du kan endda også få en ekstra kabine at sætte på den side. Så du kan jo være op til 7-8 mennesker, det er slet ikke noget problem. En ting, der også er værd at bemærke, det er, at der er fast gulv her i sovekabinen. Det er rigtig rart. Du klapper den bare op, så er gulvet på plads med det samme. Gulvet er hævet fra jorden, og det betyder jo også, at selvom det skulle regne udenfor eller være lidt fugtigt, så vil der altid være tørt inde i sovekabinen. I sovekabinafdelingen her er der også masser af vinduer, og de kan selvfølgelig dækkes af på samme måde som vinduerne i forteltet, så man kan få et behageligt sovelys, hvis man kan sige det sådan. Inde i selve sovekabinen, der er der faktisk en finesse, som jeg synes er rigtig smart. Og det er, at selve taget i sovekabinen er mørkere. Det er ikke den her lysedug. Nu er det højsommer, og det er rigtig varmt udenfor, og det er også rigtig varmt om natten. Men det kunne jo også være rart at kunne bruge sin kombicamp lidt i ydersæsonerne. Og det kan man faktisk godt, fordi her i sovekabinen kan man få monteret blæsevarme, og man kan faktisk få monteret gulvvarme på det faste gulv. Der er rigtig mange forskellige muligheder for udluftning i den her kombicamp. Inde bagved mig her, der har vi de 2 sovekabiner, og det er jo i selve trailerdelen. Og igen her er der mange muligheder for udluftning. Du kan vælge at lukke helt til, så der stort set ikke kommer noget luft ind. Du kan vælge at
Åbne op her. Og så lyne dem her op. Og så kan de rulles op. Og så kommer der altså rigtig meget lys og luft ind. Men der er også en helt anden mulighed, og den har vi her, og det er altså rigtig smart. Så sætter man den her bøjle i, så kan det regne, og solen kan skinne og alt muligt. Så har man stadigvæk det her for, og samtidig så kommer der luft ind i sovekabinen. Det der, synes jeg er en rigtig smart løsning. Det er ikke kun direkte ind til sovekabinerne, der er udluftningsmuligheder. Faktisk i alle sider af vognen er der udluftningsmuligheder. Der er i gavlene af sovekabinen, der er der et panel, man kan rulle op, med myggenet i, og det samme er der i siderne. Det kan jo lynhurtigt blive meget varmt inde i et fortelt, men heldigvis så er der også udluftningsmuligheder der. Der er et panel i hver side her, som er ren myggenet. Klapperne her rulles op, og så er der myggenet inde bagved. Man kan også vælge at rulle dem halvt op, så man kun får lidt. Det vælger man fuldstændig selv. Mulighederne her i fronten er lidt anderledes end dem i siden. Der er de samme klapper, som der også er i siden, men her er der også, ud over det, så er der et vindue. Og det her vindue kan selvfølgelig rulles op. Sådan. Nu folder jeg det bare op her, så I kan se det. Og herinde bagved er der også myggenet. Så man kan faktisk få udluftningsmuligheder på alle sider i forteltet. Vi har været på Lolland Falster flere gange og kender øerne ret godt. På Falsters østkyst ligger der et lille fiskerleje, og det vil vi gerne gense. Når man rejser rundt i Danmark, så skal man altså sørge for at se nogle af de steder, som ikke er de kæmpe store turistsærværdigheder. For eksempel her, nu er vi på Falster, vi er på østsiden af Falster i Hestnes Havn. Hestnes Havn er faktisk lidt specielt, fordi at det er den eneste havn, der ligger på østsiden af Falster. Så det er et meget attraktivt sted både for lystsejlere, og der ligger en rigtig lækker strand ved siden af, så et hyggeligt, flot område i Danmark. Faktisk siges det, at Adam Oehlenschlæger blev inspireret af Hestnes, da han skrev, der er et yndigt land. Husene her i Hestnes er meget specielle, og det er fordi, der kom en stormflod i 1872, og de udryddede altså alle de fiskerhuse, der var her i byen. Så var der nogen, der tænkte, at nu må vi bygge husene på en lidt anden måde, og det blev så gjort, og det som I ser det her bagved. Rigtig mange af husene her i byen er simpelthen beklædt med siv på ydersiden af huset, og selvfølgelig også på taget. Så det er sådan et stråhus. Det er lidt med, at ulven der puster, men jeg tror nu altså, at det her bliver stående. Helnæs var ikke det eneste sted, at stormfloden ramte. På det sydlige Lolland ramte stormfloden med katastrofale følger. I 1872 var der en rigtig slem stormflod hernede på Lolland. Det gjorde faktisk, at vandstanden steg med 3,5 meter, og rigtig mange mennesker omkom. Efterfølgende så valgte man så at bygge diger her langs Lollands kyst, og man valgte at udtørre Rødby Fjord. Det, jeg står ved her, det var faktisk indsejlingen til Rødby Fjord i sin tid. Men det er det jo altså selvfølgelig ikke mere. Man byggede også det sluseanlæg, der er bagved her, og den pumpestation, der er endnu længere inde bagved. Og det er simpelthen for at sørge for, at det hele bliver holdt tørt. En voldsom orkan ramte den 13. november 1872 området og pressede vandet fra Østersøen mod vest ind mod det sydlige Skåne, Lolland og Falster, hvor det steg 3 meter over daglige vande og gennembrød digerne, og på få timer oversvømmede store dele af øerne. I præstegården i Gloslunde er der indrettet en lille permanent udstilling, der fortæller historien om stormfloden set med sydvestlollandske øjne. Lokalt var stormfloden en voldsom begivenhed, og det var de socialt udsatte, der kom til at betale den højeste pris. Oversvømmelsen kostede 26 mennesker livet i Gloslunde Sogn. Man fandt 21 af ofrene, og de ligger alle begravet på Annekskirkegården i Gloslunde. Annekskirkegården er ved at blive nedlagt som kirkegård og vil gradvist blive omdannet til en mindehæve for stormflodsofrene. Stormflodsofrene fik aldrig en gravsten. Det har de fået nu. Man kan ikke undgå at blive lidt berørt af, at mange af de omkomne var børn, og at mange af ligene blev identificeret efter skøn. Stormfloden gjorde, at man byggede nye diger langs kysten. Digerne betød også, at Rødby Fjord blev udtørret. Da arbejdet var færdigt, havde 600 arbejdsmænd flyttet 1,73 millioner kubikmeter jord med skov og trillebør. De nye diger, der blev bygget dengang, de sikrer jo så, at det ikke kan ske igen. Efter at have været på tur en hel dag, melder sulten sig, når man kommer hjem på campingpladsen. Køkkenet her i kombicampen er faktisk
utrolig velfungerende. Så betragtning af, det er sådan en kompakt campingenhed, som det er, så fungerer det rigtig, rigtig godt. Der er rimelig opbevaringsplads. Selvfølgelig er der jo ikke ekstreme mængder opbevaringsplads. Det kan der jo ikke være. Men der er, hvad der skal være. Og man kan have sine gryder, potter og pander, og man kan i hvert fald have service til 4, som vi har med. Nå, men nu skal jeg i hvert fald til at lave noget mad. Og en anden ting, der er rigtig smart. Prøv lige at se her. Der er rindende vand. Vandtanken, den står her nedenunder. Den kan man jo tage ud, og så kan man tage den ud til vandposten og fylde den op. Rigtig simpelt. Og en anden stor fordel det er jo faktisk, at der også er afløb. Og man gør jo bare det, man stiller en bøtte eller en spand, eller hvad man nu bruger, nede under afløbet her, nede under, så kan en spildevand løbe ud den vej, så tager man bare den ud af tømmeren, når den skal tømmes. Og faktisk så er der rigtig god plads på komfuret her. Som I kan se, så kan der sagtens stå både en stegepande og en gryde, og der er plus med herom bagved. Det er jo ikke de største gryder, den største stegepande, men det kan altså godt lade sig gøre. Hylden heroppe, den er altså også praktisk. Når man kører, så skal man selvfølgelig pakke alle de ting, der står på hylden, ned eller væk. Men når man er fremme, så får man altså den her ekstra afsætningsplads. Det er en rigtig god ting. Så står det ikke på køkkenbordet alle mulige steder, og man rykker rundt på det hele tiden. Her kan man altså have de der ting, man bruger mest. Et køleskab eller en køleboks er rigtig svært at undvære, og der er det jo smart her, at den er integreret i en del af køkkenet, så det er ikke noget, man skal slæbe ud af bilen hele tiden. Det er selvfølgelig ikke verdens største, men der er altså rimelig god plads i den alligevel. Og den er heldigvis høj, så man kan have sådan noget som vinflasker eller mælkekarton og den slags stående uden problemer. Og køleboksen her, den kører faktisk både på gas og på el, så det vil sige, at man kan bruge den, når man er på campingpladsen, men man kan også bruge den, hvis man holder et eller andet sted, hvor man ikke har strøm. Og med hensyn til gas, indunder her, der er der en mindre gasflaske, som så bliver koblet til, og det er jo den, man kører på den gas, der bruges her i køkkenet. I Kombicampens køkken her, så er der 4 rimelig store skuffer. Og en 5. skuffe, som jeg synes er meget praktisk, og det er den heroppe. Det er bestikskuffen. Og den er jo inddelt til bestik i forvejen. Så ligger det ikke og roder rundt, når man kører. Og nu er der sikkert mange, der vil sige, nej, du steger bacon ind i din Kombicamp. Ja, det gør jeg, men der er altså så god udluftning her. Og har man sider og det ene og det andet åbent, så er det altså ikke det store problem. Nu er der også i skufferne her, vi har service og sådan noget, mens vi kører. Også når vi er fremme for den sags skyld. Og som sagt, så er der altså fin plads til service til 4 her, uden problemer. En ting, jeg også har lagt mærke til, det er jo faktisk køkkenet her, det er rimelig rengøringsvenligt. Det kan jo ikke undgås, at det sviner lidt, når man laver mad. Men det er nemt. Det er bare en fugtig klud og tørre det henover, og så er det stort set skinnende pænt og rent igen. Nå, nu skal jeg snart have noget at spise, kan jeg se. Og så siger jeg bare, velbekomme. Western Camp er en unik campingplads. Når man er på sin enhed, er det fred og ro, som på enhver anden campingplads. Men Western Camp er, som navnet antyder, en tema-campingplads med masser af tilbud til børn, teenagers og voksne. Nu sidder jeg jo her på Western Camp, og det er jo jeres campingplads, Jens og Trine, og det er jo en ret speciel campingplads. Ja, den er anderledes i de fleste i hvert fald. Det kan man roligt sige. Der er liv og glade dage som en aften som i aften. Det er der mange af i løbet af sæsonen. Og det er jo som sagt ikke en helt almindelig campingplads. Det er jo faktisk en af Danmarks få tema-campingpladser. Ja, vi har det vilde vesten som tema, og det udmønter sig i, at vi har prøvet at indrette bygninger og så videre efter temaet, og prøver at have aktiviteter, der også retter sig mod temaet. To gange om ugen har vi et lidt større grillarrangement, og ellers så er det jo med levende musik 3-4 gange i løbet af ugen, og det hele foregår nede i Western City, hvor også børneaktiviteter tager sig af deres udspring. Så
det er hernede, at der er aktiviteter. Nu er det jo fantastisk vejr i aften, men det er der jo ikke altid, så I har faktisk 2 scener at tilbyde. Det er rigtigt. Ja, vi har den store scene, hvor der er optrædet i aften, og så har vi en lille scene, som ligesom er nær det område, som vi sidder i. Og alt i alt har vi omkring 150-200 overdækkede siddepladser, så selvom vejret det driller, så kan vi godt tumle en del gæster alligevel. Og nu snakker du også om børneaktiviteter, og dem er der jo masser af, men det er jo ikke nødvendigvis de traditionelle børneaktiviteter, man ser på en campingplads. Nej, det er rigtigt. Det er noget andet. Det kan være lassokast, eller det kan være hesteskukast. En skattejagt, der har været i dag sammen med Karoline. Når man kigger rundt på jeres campingplads, så dækker den jo et ret stort areal, men I har jo faktisk så mange enheder, har I jo faktisk ikke? Nej, vi har kun 150 enheder. Så har vi så en del hytter under, vi har 350 sovepladser under tag. Så en stor del af de mennesker, som er her på campingpladsen, det er folk, som bor i hytte. Enhederne på jeres campingpladser hører jo ikke til de mindste. Nej, det er rigtigt. Pladsen er heldigvis lavet den har jo 25 års jubilæum, eller har haft 25 års jubilæum. Og det gør, at pladserne er lidt større end nogle af de pladser, man kommer rundt på, hvor det er meget små enheder. Vi har selvfølgelig også nogle få af vores enheder, der er små, men det er meget få. De fleste er ret pæn størrelse. Og nu har jeg jo været her et stykke tid, og en af de ting, som jeg i hvert fald bemærker et par gange om dagen, det er jo toget, der kører rundt. Ja, det er rigtigt. Men det er en hyggelig aktivitet for børnene. De kommer en tur rundt på pladsen. Og til tider kan der også være togrøveri med banditter, der kaster sig rundt på toget. Det er ikke noget, som sådan der er super arrangeret. Det er typisk gæster eller andre skøre elementer, der tager sig af den del af det. Og en ting, man må sige om Western Camp, det er jo en campingplads med højt til loftet. Det er det. Altså, vi prøver at skabe nogle rum, som folk fylder ud, og jo mere de fylder dem ud, jo gladere er vi sådan set. Bare de gør det på den ordentlige måde, sådan så det er i respekt for andre. Har det ikke nogen omkostninger for andre, så kan det lade sig gøre. Så det er sådan hovedprincippet, vi prøver at arbejde efter hele tiden, i stedet for bare at have en masse forbud. Nu har I jo ikke store poolfaciliteter og alt muligt på pladsen, men I har jo faktisk en ret god beliggenhed med hensyn til vand. Stranden ligger tæt på, det gør den, og der ligger også en lille havn, hvor der drives lidt bundgarnsfiskeri fra, og den er lige blevet lavet om i år, så vi har fået en mole, der kommer langt ud i vandet. Nu er vi spændt på, om det kan give lidt lystfiskeri faktisk, så det håber vi da meget på, det eventuelt kan give. Ellers ligger Kramnitze til strand kun en stenkast fra, hvis man er god til at kaste med sten. Nu er det jo ikke kun små børn, I har gode muligheder for. I talte om, at heroppe var der god mulighed for teenagerne at holde til, men I har faktisk rigtig mange tilbud til teenagerne. Ja, vi prøver i hvert fald sådan at kigge efter, hvad mangler de enkelte kunder, og teenagerne, de holder jo meget af, at de har mulighed for at få fat i noget internet, jo ikke også? Og der har vi så lagt et wifi ud, som dækker pladsen rigtig, rigtig fint faktisk. Ja, vi har nogle ret kraftige antenner. Og så har vi lavet noget ungdomsrum, hvor der er noget Bluetooth i, så de har mulighed for at gå på deres mobiltelefoner. Og det er egentlig et rum, de kan bruge 24 timer i døgnet. Når man kigger rundt på jeres campingplads, så ligner det jo ikke umiddelbart en almindelig campingplads, fordi temaet er jo gennemsyret på hele pladsen. Det er rigtigt. Temaet fungerer på den måde, så man egentlig skal opsøge det en lille smule. Når man er ude på pladsen, så kan man vælge at være ude på pladsen og hygge sig i sin campingvogn. Så er man på en helt almindelig campingplads. Hvis man så vælger at besøge sig ned i et område som det her, hvor der foregår spisning hver aften i højsæsonen, og hvor der er levende musik, så får man en campingoplevelse, man måske ikke har fået før, kan man sige. Men hvis man ikke er til det, så er det ikke nødvendigt. Man kan godt gå rundt hjemme i sit fortelt, i sine kloks og hygge sig og have det godt. Og hvis vi kigger rundt her, kan vi faktisk ikke se mange cowboyhatte. Altså, så det kræver heller ikke nogen særlige forudsætninger at være på besøg. Men der er indimellem nogle 5% måske af vores kunder, der giver den maks gas og kommer i fuldt udstyr. Og det er jo sjovt at kigge på og være med til. Så det er sådan en forskellighed, der gør, at vi er en helt ualmindelig campingplads. Sommeren har vist sig at være helt fantastisk i Danmark i år. Vi har masser af sol og temperaturer, som vi ellers kun kender fra det sydlige Europa. Det gør også, at forteltet hurtigt bliver meget varmt.
Men heldigvis er det let at få masser af luft og ventilation ind i forteltet på en kombicamp. Udover de mange udluftningsmuligheder, der er i forteltet til kombicampen, så er det også muligt at rulle fronten op, som jeg har gjort det her. Du kan nøjes med at rulle den ene halvdel op, eller du kan tage begge stykker og rulle op. Og så får man det her store, luftige, åbne rum, hvor man er tæt på naturen. Og i kraft af, at man er tæt på naturen, så kan det også ske vejrforandringer rimelig hurtigt. Det ved vi jo alle sammen. Der kan komme en regnby eller noget. Så er det altså lynhurtigt lige at rulle det ned og plukke det, og så har man tørvejr inde i forteltet. Det er også muligt at lave forteltet om til et solsejl, og det gør man ved at afmontere fronten og afmontere siderne. Og det er jo tit, når man rejser sydpå, eller der er sådan et fantastisk sommervejr i Danmark, som det er nu, så har man altså ikke behov for at have et helt fortelt på. Så er det altså rart at have den mulighed også. Og igen, en af de store fordele ved kombicampen er jo, at du kan jo lukke helt af ind til sovekabinen. Så selvom det kun er solsejl, du har på, så har du også lukket af til soveafdelingen. Det er muligt at bruge solsejlet her bare halvt. For eksempel hvis man skal have lidt læ med en stop and go, eller man skal have lidt læ, hvis man står på en resteplads. Så gør man det, så trækker man solsejlet her halvt ud, og stængerne halvt ud. Så har man altså noget overdækning over køkkenet her, så man kan stå enten i skygge eller i tørvejr, og lave mad eller kaffe, eller hvad man nu ønsker. Som nævnt er der meget at se, og mange seværdigheder på Lolland Falster. Sommervejret var helt fantastisk, så vi tog en tur til Knuthenborg. Knuthenborg Safaripark ligger ved godset Knuthenborg ved Bandholm på Lolland. Safariparken har flere end 1000 dyr, fordelt på ca. 70 dyrearter. De lever frit i parken, der er opdelt efter områder, svarende til deres leveområder. Parken er med sine op mod 250.000 besøgende om året en af de mest besøgte turistattraktioner i Danmark, og det er Nordeuropas største safaripark. Parken blev etableret i 1860, hvor der var adgang for betalende gæster. I 1950'erne blev der etableret en dyrepark omkring Svanesøen med 70 sikahjorte. I 1969 etablerede Adam W. Knuth den egentlige safaripark, da han via en dyrehandler fik en lille flok zebraer, 3 strudse og nogle antiloper. På grund af deres eksotiske herkomst blev det en stor attraktion. Der er meget at se på i parken, og flere steder kan man komme helt tæt på dyrene. Der er også områder for børn og smukke steder, hvor man kan spise sin medbragte mad. Er man på Lolland Falster, bør man også aflægge Middelaldercentret et besøg. Middelaldercentret er et levende museum, hvor man kan opleve folk, redskaber og bygninger fra middelalderen. Man kan gå rundt mellem håndværkere og herskaber og opleve, hvordan mennesker arbejdede og boede i middelalderen. Det er spændende og sjovt at se på, og så kan man endda opleve ridderturneringer på nærmeste hold. Styrende på, at Henrik Svane er parat. Derfor siger jeg lige se, alle! Sidste lidt, rigt! Lad se, alle! Der skydes også med kastemaskiner eller blider, som de også bliver kaldt. Det så vi nu ikke, men det gjorde ikke noget. Der var så meget andet at se og opleve. En af de gode ting ved en kombicamp er, at køkkenet altid er klar til brug. Noget vi hurtigt lærte at sætte pris på. Kombicampens køkken er ikke kun praktisk, når man er på campingpladsen, men når man rejser fra sted til sted, så kan det faktisk også bruges faktisk fuldt funktionsdygtigt. Nu står jeg nede ved en havn, og jeg vil godt have mig en kop kaffe. Og det er jo meget nemt, fordi jeg har vand hernede, og jeg har gas, og jeg har batteri til min vandpumpe. Og så har jeg blusset lige ved siden af her. Og som sagt, det kører på gas, så det er fuldt funktionsdygtigt. Og jeg har køkkenet her, jeg har min køleboks, hvor jeg har min mælk og mit brød og lidt af hvert. Jeg kunne også sætte mig ned og spise frokost. Og det kan både køre på gas, og det kan køre på 12 volt, og det kan køre på almindelig strøm. Så det fungerer også, mens jeg kører. Men nu vil jeg altså have mig en kop kaffe. På vej hjem fra Lolland gjorde vi holdt i Stubbekøbing. Her ligger et lille museum, der absolut er et besøg værd. Nemlig Stubbekøbing Motorcykel- og Radiomuseum.
Malermester Erik Nielsen besluttede i 1976 at skænke hele sin fantastiske samling af gamle motorcykler til Stubbekøbing Kommune mod at få stillet egnede lokaler til rådighed. Derfor var kommunen i 1977 i den heldige situation at kunne indvie Stubbekøbing Motorcykelmuseum. Museet har i de forløbende år forøget den enestående samling fra 80 til 230 maskiner, hvoraf 170 udstilles løbende. Derudover udstilles 60 løse motorcykelmotorer og 25 knallerter. Her på Motorcykelmuseet i Stubbekøbing er der virkelig mange motorcykler, og her det er faktisk en af de nyeste, jeg står ved her. Der er en helt tilbage fra 1897, så man må sige, at der er virkelig et bredt spektrum af motorcyklens historie her. Motorcykelmuseet her i Stubbekøbing er også andet end bare et motorcykelmuseum. Faktisk er der udstillet rigtig mange radioer i sådan en afdeling helt for sig selv. Og ikke kun radioer, men også gamle TV'er og gamle pladespillere. I 1983 udvides museet med en stor samling af sjældne gamle radioer, højttalere, grammofoner, fjernsyn med videre, stillet til rådighed af Benny Alburg. Der er flere interaktive opstillinger, hvor man kan opleve, hvordan teknologien har udviklet sig gennem tiden. Efter nogle timer i Stubbekøbing var det blevet tid til at køre hjem. Ferien var slut, men det havde været en meget positiv oplevelse at være på tur i en kombicamp. Det kunne vi sagtens finde på at gøre igen.